Så flyt. Ja. Noget der kommer til nu. I lægger tid. Det er flyttet. Jeg tænker mig i gang. Hold kæft, dine røvhuller. Ja, du er godt forberedt dig på at blive smadret nu. Jeg har taget lidt nemmere på. Kom afsted! Kan vi se? Nej, jeg kan ikke. Pedersen, du ødelægger oplevelsen, hvis du kan se noget. Jeg laver lige en ekstra long igen. I følger med bagved. Ja, I kører med. Kæft, det er stramt. Jeg håber fandme. Har vi saks til hans hænder? Jeg skal snart se nu. Du skal tage rundt, jeg har sagt til dig. Jeg skal pisse den også. Nej. Pedersen, vi har snart. Det er vigtigt, at du gør, så der bliver sagt. Løft det andet ben. Nej, hvad er det, der foregår? Hvornår ser jeg nu? Du skal nok komme til at se noget. Jeg bliver godt regne ud, hvordan. Så nu er det ja, så passer I på, når I, Nej. så passer I på, når I går deroppe. Nu går du selv, fordi nu går du. Er det ikke noget, jeg kan holde ved? Jamen noget, jeg kan holde ved. Så ikke længere ud nu. Lidt frem. Måske en lille stykke mere. Rolig, ikke? Det venstre ben lidt frem. Nej, jeg ved, I skubber mig. Det gider jeg ikke. Vi skubber dig. Pedersen, det er vigtigt, at du har begge ben ude. Stille og roligt. Prøv at stille ud på kanten. Ja. Der, du kan lige mærke kanten. Nej, det kan I fandme ikke gøre. Så er jeg ikke længere frem. Ja, der. Så rører jeg på hovedet først. Du skal ikke springe, du skal bare læne fremover. Ja, rolig. Bare læne fremover, lige stille. På hovedet først, eller hvad? Vi holder lige imod dig. Nej, prøv lige, må jeg ikke godt for det? Nej, det går ikke. Er det på hovedet først? Skal vi tælle? Ja. Er det på hovedet? Ramsdal tæller ned. 3, 2, 1. Hold kæft, det er hovedet der, der var vel. Hvad er det, jeg får på der? De er spændende. Så vil jeg holde. Jeg tror, nej. 3, 2, 1. Gå rundt af mig, banditten han flygter jo. Det er livsam. Nej, der er ikke lov. Jeg har det fint nok på. Jeg tror... Hold kæft, der er 13 kilo der er med. Altså, det er vand i bunden. Jeg vil kurle lidt. Det smager af helvede til. Jeg har det fint, bare roligt. Så er det rullet op. Shit, væk.